Jamen, velkommen, Jerry. Vi er glade for, at du kom forbi til vores åbning af vores nye butik, hvor jamen, vi er jo startet op med et bredt udvalg af mountainbikes og andre cykler. Vi har jo også tænkt os at gøre noget ved børnenes mountainbike-liv, da vi mener, at det er der, det skal startes, og det skal startes tidligt. Vi mener, at det skal starte, når de er 2 år på løbecykler, så derfor så kommer vi også til at køre med nogle små mountainbikes som løbecykler, der hænger allerede ind heroppe. Og det er jo en fuld suspension. Og der kommer vi til at køre med Puki, DK, og så er der et tredje løbecykelmærke, jeg ikke vil fortælle om, som også kommer ind, som er noget helt specielt. Vi har børnehjelm, vi har børneundervisning, og børneundervisningen er uddannet instruktør både for DGI og jeg tror også, der er nogen fra Trænerhøjskolen eller et eller andet derude. Ja. Så ja, vi har fatbikes, vi har 27,5, vi har Fullier, vi har carbon, vi har alu, vi har titanium, vi har stål. Der er ikke det, vi ikke har cykler i. Vi har Niner fra København, som også er nået til Aalborg. Vi har White, som er de bedste full suspension cykler fra England af. Ja. Så har vi gode priser. Og god service. Og sidst, men ikke mindst, så er det altid godt humør. Ja, det er rigtigt. Vi har fået lavet et lille barmiljø her, hvor det skal være både disk og en tredjedel af barnet er prioriteret til, at der kommer barista-maskine, hvor vi kommer til at lave noget ordentlig kaffe. Fordi hvis der er noget cykelrytter vil have, så ordentlig kaffe, og det skal de have. Vi får et helt foodcourt fyldt op med geler, energibar og så videre, hvor vi allerede har nogle af vores vareprøver her. Vi har fået solbriller, som aldrig kan gå i stykker. Vi har fået lyserød sofa. For ham, der kører stærkest i Shiv, han kender godt farven. Og vi har vores Niner her, som, ja, vi fjerner lige den her fejl her. Som for mig er noget af det ypperste mountainbike inden for 29 tommer, vil jeg tilføje. Vi har udvidet i tøj. Vi kommer til at køre med Endura, Fusion, Otlo, X-Bionic, så vi har fra hvad skal man sige, alle prisklasser, alle niveauer. Vi har til den kredsende racerytter, vi har til den erfarne mountainbike-gut, vi har til trailrytteren. Ja. Prøv lige at fortælle lidt om det der koncept der med jeres kaffemiljø, som I rent faktisk har importeret fra USA. Ja, ja, det synes jeg det er sjovt, du siger, fordi jeg synes nu, at jeg kom i tanke om, før jeg læste om det derovre. Okay. Men det er så hvad det er. Det er mere end 10 år siden, vi sad og snakkede om, at vi godt kunne tænke os en café i en cykelbutik, men der var vi ikke klar. Nu har vi endelig fået muligheden, så vi begynder at bygge op. Vi får til sommer kommer der loungemiljø udenfor, hvor vi har musik og udendørs sækket, der kommer til at ligge. Vi får cykelvask, hvor vi har været så heldige, at vi har fået sponsoreret en speciel højtryksrenser til cykler og biler, som kommer til at stå hver dag i åbningstiden. Der bliver trykluft, så vi kan justere tryk i vores dæk udenfor. Og så, ja, som se, så er der kommet et sofa og bord. Det bliver der gjort meget mere ud af. Vi vil gerne skabe det sociale cykelmiljø, for det er der alt for lidt af. Ja, og det kan man altså ikke. Socialt cykelliv kan man ikke få på en webside. Så vi prøver lidt mere at koncentrere os om ham, der er i butikken til at starte med. Webside kommer selvfølgelig. Ja. Super. Jamen, jeg siger tak for det. Jamen, selv tak. Mathias. Og vi snakkes jo ved, ikke? Det gør vi i hvert fald. Ja. Hej hej. Hej.